Ja, sat den ind, når vi er klar. Du kan jo bare stå den der. Det er så tæt på, at vi er klar, når du får det i løgn. Ja. Ja. For helvede er der mødt en bord her. Nå. Der kommer ikke en bil op nu, eller hvad? Hvad siger du til? Jeg synes, jeg kan høre noget i på bilen her, hvor der kommer en bil. Det gør der. Ja. Der er en bil til. Er den ude? Kommer ikke noget. Er I klar, drenge? Ja, lige et øjeblik. Er I klar, fatter? Er du klar deroppe? Ja, så nu! Det ligger sgu sådan helt bare ikke godt. Nej, nu satte mig ikke en fuser! Hvor landte den henne? Det skal vi lige have. Det var da sejt! Det var da mega fucking cool. Ej, det blev ikke til mere end 50 meter, tror jeg. Hvad siger Hansen med kameraet?